Men hvad er alle de computere til? Jeg arbejder på at designe nogle fjernstyrede hærmyrer. Fjernstyret hvad? Meget interessant. Er der nogle problemer, gaffatape ikke kan løse? Ligesom det er den der uhyggelige lyd igen! Nej, Stubbe. Den her lyd lyder, som om den kommer fra bagerst i butikken. Lad os tjekke det. Hør lige her. Jeg bliver her og beskytter tyggegummiautomaten. Vent på mig, ja! Det forfærdelige legetøj låste mig ind og bandt mig til stolen her. Og det gjorde de grundigt. De her shippetøj er temmelig stramme. Og den der fløjelsgorilla var virkelig stærk. Men fru Gordon, hvad lavede de i butikken på den her tid af natten? Altså, Atelier! Okay, I fangede mig. Jeg stjal alle de batterier fra butikken, så de ikke kan bruges i det der farlige legetøj. Er der ligesom ikke et kæmpe lager af batterier, ligesom bare 5 meter herfra? Der skulle jeg hen bagefter. Jeg ved bare, at når de døre åbnes i morgen tidlig, så er jeg smuttet. Ås mig. Og indtil da er der ingen af jer, der får mig til at bevæge mig en millimeter. Åh nej! Se! Vi er færdige!